suis content que vous soyez là. Ne viendrai pas avec toi, Paul. Qu'est-ce que tu racontes? Pourquoi tu dis ça? J'ai beaucoup réfléchi. Je ne peux pas imposer ça aux enfants. À nous. À personne, d'ailleurs. Quand je vois comment tu vis. Tout ça, ça ne regarde que toi. Pars. Va faire ce que tu as à faire. Ne m'en veux pas. Et qui te dit qu'il sera mieux à Paris ou à Copenhague plutôt que là-bas? Hein? Même là, tu parles trop fort. Tu penses que à toi. Tu ne penses pas aux enfants. Dans le monde dans lequel je vis, et dans lequel toi tu vis aussi, je te le rappelle, les études sont importantes pour ne pas finir comme un miséreux. Il faut que tu viennes avec moi. Je peux pas. Arrête. Lige så snart man bliver rørt ved mere end sin hjerne, så vil I kalde det kunst. Nej, men det er en sanselig intelligens, som han går ind og spiller på. Jeg er meget rørt, der så brugerne med Madison County. Det kan jeg godt indrømme over for jer, hvis vi bare holder den her, ikke? Men er det så stor kunst, fordi jeg faktisk blev rørt i hjertet og i sjælen? Altså, jeg synes ikke, det er et argument, der holder. Hold op, så er det simpelthen noget Asgers kunst stående her. Han har måske været heroppe og arbejde nu, når han har... Nej, det er også noget, jeg har... Det er en skitse, jeg er i gang med. Nej, altså, jeg har jo set det her billede før hos Asgers gallerist i København. Det kan ikke passe. Det er dit. Ja, det er noget, jeg har startet på. Ja. Ja, men jeg kan også godt se, at det rammer jo ind i din tematik, og det der ligesom... Ce n'est pas votre cicatrice qui m'inquiète. Ah. Non. C'est votre tumeur. Ah. Votre mari, il sait que vous êtes ici? Non, Pourquoi? je ne l'ai pas vu depuis plusieurs mois. Ah. C'est fâcheux. Pourquoi? Parce que nous avons cru un peu vite que c'était gagné, mais ça ne l'est pas. La maladie s'est accrochée et elle s'est répandue. Du skal holde dig væk fra ham. Du hørte det godt. Du skal holde dig væk fra ham. Et même ce que je voulais devenir. Et qu'est-ce que tu voulais devenir? Peintre. Mais je n'ai jamais osé y croire. Et à la place, je me suis retrouvée secrétaire dans l'administration des écoles. C'est bien aussi, hein? Jeg er ikke på grund af filmen. Undskyld. Jeg ved ikke, hvad det giver. Du siger ikke noget til nogen, vel? Er du med? Er du klar til at komme ud af skabet? Kom nu. Ikke så kedeligt. Det er kun for sjovt, det her. Slap nu af. Nej. Tag håret ud og læg dig ned, og du kan jo måske se din top af. Skal du også love at slette det bagefter? Jeg lover at slette det. Jeg kan kun det her for din skyld.